Hej YouTube, og i dag vil jeg lave en Minecraft episode. Og hvis I vil have IP'en til den her server, jeg putter IP'en ned i descriptionen. Og vi skal også lave nogle episoder med League of Legends. Og hvis I spørger, jeg får de her ting, så kan jeg huske, jeg skrev noget med, jeg tror det var, jeg ved ikke om det var Kit. K-I-T, Kit. Nå ja, kan I se YouTube, jeg har bare skrevet en Kit, og så bare det der. Så fik man de her to ting her. Det var, kun de her to. Det var det eneste. Ja, så må vi bare, begynde. Så går vi bare lige herud. Her kan man da ikke komme ud. Jo. Så går jeg bare den anden vej. Og ja. Okay. Sådan. Så går vi af. Shit. Og jeg har glemt at fortælle jer, at jeg må dø. Jeg må dø herinde, fordi at det her det er hardcore factions. Og der er gratis OP på den her server, og der er survival, og der er prison, og der er factions, og der er, hvor man kan gå hen til Island, og man kan også få gratis OP. Og det hele, det er mega fedt. Nice. Fedt nok. Det er da fedt nok. Så det var det. Vi var da heldige i dag. Vi fik da bare lige noget. Sådan hurtigt. Men det... jeg tror, jeg kom til at smide det. Jeg hader den Q-knap, fordi så smider man det mega irriterende. Nej. Det var ikke lige så godt. Ja, det må lige crafte. Der. Jeg vil også lige lave en økse. Der, tak. For den der. Jeg bare lige tippen. Husk ikke at dø. Det er det vigtigste, I skal huske nogensinde. For hvis I dør på den her server, altså på hardcore factions, så er I på spanden, fordi så får man bare band, når man dør. Det synes jeg bare er lidt mærkeligt. Men det er det samme, når man spiller singleplayer. Så når man spiller hardcore i singleplayer, så bliver jo ens gennem slettet, når man dør jo. Den her server, den får man bare band på, når man dør. Så når man ikke kommer ind jo, så er det jo snyd, så er det jo ikke rigtigt hardcore jo. Så kan man da bare join igen. Så er jo intet hardcore ved. Hvis nu... Så bare husk ikke at dø på den her server på hardcore. Husk det. Så hugger vi. Fedt, man griefer der bare et hus her. Fedt nok. Ja, her, så. Jeg ved næsten aldrig om helt jeg dør på den her server, det ved jeg. Jeg ved det ikke. Når jeg dør, så finder jeg det bare en... Det er fordi, husk, på den her server, så er der sådan nogle, det der gratis OP der, og så er der,
Ja, så er der faction, så er der prison, og så er der... Der er også faction, og så er det her, jeg spiller, det er hardcore factions. Og så er der også... Ja, jeg har sagt factions. Og nogle gange virker faction ikke. Og jeg tror bare, at survival, det er den, der ikke virker helt mest. Fordi nogle gange der kan man join den, og nogle gange så siger den, at der er et eller andet galt med den. Nogle gange kan man ikke engang join den. Det er helt... Ja. Så. Ja, men alligevel så tror jeg bare, jeg... Ja. Okay, det er nok sådan der. Så tager vi... Altså bare fordi... Den her, den tror jeg bare, jeg gør sådan her. Tager lidt sten. Vi var heldige, at vi fandt nogen, ikke? Sådan der. Så. Ja. Okay, nu må jeg hellere dræbe en gris. Eller et dyr. Nej, jeg kan da få mad herfra. I stedet for, at jeg skal dræbe en gris. Nej. Just. Så venter vi lidt til den. Ja. At den lidt tager noget af, så håber jeg. Der kommer en fisk. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Nej. Jo, fik jeg noget. Nej. Kom nu. En fisk. Kom nu. Kom nu, fisk. Kom nu. Kom nu, fisk. Du kommer. Kom nu. Nu kommer I alle sammen. Og sådan der. Hvad? Nej. Jeg fik ikke fisk. Jeg fik ikke en fisk. Men så. YouTube. Jeg synes, at vi skal... Jeg synes, jeg skal sige bye bye snart. Vi ses, YouTube.